Kim Præst har kastet sig over endnu et juleprojekt. Han vil lave et halsterklæde. Så spørgsmålet er, bliver det mon jul i år? Velkommen tilbage til julekalenderen. Det er nu 2. december. Og det gik ikke så godt i går. Jeg synes godt nok, det var... altså. Men på den anden side, så synes jeg, det her det er så svært. Det er faktisk, jeg vil sige, det er nemmere at lære hebraisk end at strikke. Men det er bare en udfordring. We're going to do our stitches. We're going to put them on our needle using the long tail cast on. Now, if you've never knitted before, this is a really an arm length of yarn as our tail, our long tail. And then we can kind of put that towards on your fingers. Sådan slutter afsnittet. Mon Kim Præst nogensinde for begyndt med at strikke? Ja. Bliver det mon nogensinde jul i år? Se med i morgen.